Det her, det er en spiserobot. Den er tiltænkt folk, der ikke kan spise selv, som eventuelt har mistet brugen af, eller mistet evnen til at bruge hænderne, eller på andre måder ikke kan spise selv og skal have hjælp til det. Men hvis vi nu antager, at jeg er en person, der skal styre joysticket med hagen, så gør jeg giver den lige et let tryk. Mens min væb den rører ved skeen, så holder den stille, og så fjerner gaffelen, så den rykker sig tilbage, så jeg kan få fat i maden. Når jeg så flytter mit hoved, så kan den mærke, at nu er der ikke mere aktivitet på skeen, så nu kører den tilbage i udgangspositionen. Og sådan bliver man ved, indtil man er mæt. Eller man har tømt en slikpose. Ja, eller slikposen er tømt, ja.